flotte mål, men det er kun første skridt på vejen, gutter. Her var vi det hårdt igen næste uge, så tager vi Fredericia, og så kører vi derud af nu. Så kør bussen, mand! Kraftedme flot, gutter. Der var kraftedme noget i den hånd der, ikke? Åben døren, gutter. Hvor vi står sammen, ikke? For helvede, mand! Kom back på tøjen i dag. Så er der kan ikke ud. Det er klar, gutter. 1, 2, 3. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra HBK!